Hej, det her det er det, vi valgte at sætte fokus på. Vi er i dag ca. 175 hundeførere i registret, og det vil sige, at vi hver år bliver 175 år ældre. Derfor er vi nødt til at skal have nogle nye kolleger en gang imellem. Og vi startede et koncept for 5-6 år siden i område 1 og 2. Samtidig med, at vi flyttede ansøgningsfristen fra efteråret til den 1. februar. Det vil sige, at der havde vi en halv år til at arbejde med nye hundeførere. Vi valgte at gøre det, vi indkaldte dem til tre samlinger i løbet af sommeren. Vi har oplevet i de gamle områder 1 og 2, det er, at de nye hundeførere har taget godt imod det. Vi kan også se på beståelsesprocenten, den har steget voldsomt. Jamen, jeg har været heldig at deltage i mentorforløbet her i området, og har været utrolig glad for det. Vi har fået en fantastisk støtte og hjælp i hele optræningsperioden frem til testen. Vi har haft træningssamlinger med vejledning på spor og efterfølgende samlinger, hvor vi har fået en masse gode tips og tricks om den fremtid, der venter eller ventede. Samtidig så er det givet et godt netværk, også med de andre hundeførere, der skulle ind. Det var sjovt at opleve nogle af de problemstillinger, de stod i. Sjovt nok, så mindede de jo ret meget om os, tit det man selv stod i. For os gamle hundeførere, der har været med i det her forløb, der vil jeg sige, at det har været en fantastisk oplevelse at se den entusiasme, som de nye de er gået til opgaven med. Det har været dejligt at være med i det netværk, som er blevet bygget op, og det har været en fantastisk tur igennem at kunne følge dem igennem prøven og ud på den anden side og se, hvordan de blomstrer og bliver til fantastiske hundeførere. Det har også givet os andre et netværk med nogle nye, gode kollegaer, som vi ikke alene kan eftersøge sammen med, vi kan få hjælp af, når det er brug for det, men også som vi kan have det sjovt med indimellem. Og det skal I se lidt om herefter. Her er en af måderne, vi træner de nye hundeførere på i område 1 og 2. Hurtigere, hurtigere! Hurtigere! Vi skal jo sørge for, at de er i god form. En gang mere. Ja, det var ret hurtigt. Det kan godt gå stærkere, det der. Her er Peter så i gang med dagens anden sidste øvelse. Så er han 103, 104, Du kommer aldrig ind med det tempo. 105, Fart på! 106. Der er langt til 200. Peter. Kom nu! Ja, vi siger 200 nu. Og her er dagens tredje og sidste øvelse. Det er Peter, han skal have trillet stenen en omgang. Kom så! Kom nu! Du kommer aldrig ind med det der. Kan du ved? Særligt så vil jeg jo sige en tak til Søren, Jan og Henrik for det kæmpe arbejde, de har gjort. Og så synes jeg jo efterfølgende, at det har været altså, helt enestående. Og så se det, de i praksis kan udføre med deres hunde. Altså, det er jo stor kvalitet. Det er godt, Peter. Nu må du holde fri for i dag. Hej, mit navn er Jesper Bensen. Jeg er svejshundefører i Region 3, beliggende for mit vedkommende Randers Nordvest. Her hører jeg til at husere rundt. Jeg kom i registret i 2019, for nu 5 år siden, og har startet mit eventyr i registret. Grundet en eftersøgning, som min kone hun fik lavet med bilen herhjemme, hvor jeg var med en hundefører ude, og en lokal hundefører, og fik lov at gå med på sporet. Og der blev den her interesse vakt til live igen, for jeg har faktisk tidligere forsøgt mig, om det var noget, der var mulighed for, men der var ikke plads på det tidspunkt og behov i området. Vi var heldige at finde det her dyr, og det gør det jo endnu mere spændende, fordi det var sådan et dyr, jeg tænkte, det kan nok ikke findes, fordi der var kun lige 3 hår på kofangeren af min kones bil. Men det lykkedes at finde det her dyr, og vi fik det aflivet, og det giver jo bare super god mening. Så var gnisten faktisk tændt igen.
Og så spurgte jeg jo ind til den her kollega, om det var muligt at komme med på nogle eftersøgninger, og det lykkedes så faktisk. Og så startede det hele med ny hund, som kun skulle bruges til at lave sporarbejde med. Og så søgte jeg. I det område, jeg har her, rent eftersøgningsmæssigt, der er vi lidt udfordret af, at vi har jernbanen, som ses her. Og det er altså tog med 160 km/t, der her kommer bullerne forbi. Det giver sig selv med en hund i en snor, som har fokus på at skal finde noget vildt. Han er meget ligeglad med toget, så det er mit primære fokus at sørge for, at han ikke kommer i nærheden af toget. Og vi har så også en del store veje, motorveje og en del hovedveje, som også giver os lidt udfordringer, specielt på vores trafik-eftersøgning. Vi krydser selvfølgelig også på jagt-eftersøgning, men primært så er det trafik-eftersøgning, hvor vejene her, fordi de ligger tæt på vejene. Det er en udfordring. Du har jo bare bag, ja. Hvor der huller det glæde. Alle huller, der står lige meget glæde. Må ikke lade det flytte guld bund. Ja, der var vi vel. Men det kan jo ikke af. Det der, det kan være lige så rigtigt som det andet der. Ja. Jeg hedder Allan Hansen. Jeg bor på Djursland. Jeg har været svejshundefører i 19 år. Jeg arbejder med flere forskellige hunderacer. Labrador, Retriever, Ruhår, Bayers bjergsvejshund og Hannoveran svejshund. Jeg blev svejshundefører. Jeg er næsten helt sikker på, at min inspiration den kommer fra min far, der var svejshundefører i mange år før jeg kom i register. Og jeg er helt sikker på, at det er der, det kommer fra. Det er at arbejde med hundene. Det er praktiske eftersøgninger, når man veksler det træningsarbejdet over til det praktiske. Og ikke mindst mine gode kollegaer, jeg har i den nærmeste region her. Jamen, jeg har mange gode minder for det her. Jeg vil sige, hver svær eftersøgning, der lykkes, jamen, det er jo et godt minde i sig selv. Men skal jeg sådan tænke tilbage på alt, hvad jeg sådan har oplevet, så kan jeg huske, der var en episode, før jeg kom i registret, hvor jeg med 2 svejshundeførere ude og eftersøge, og en anskudt stykke kronvildt hopper ud i en sø. Og den ene svejshundefører resolut springer ud og giver sig til at stikke det her dyr. Det resulterer i, at han kommer jo en 3-4 meter fra land, inden kampen er overstået, og hvor han så offentliggør, eller i hvert fald bekendtgør, at han ikke kan svømme. Det kunne jeg. Og jeg sprang ud, og jeg fik både ham i land og hjorten i land. De siger også, at vinterbadning skulle være sundt. Jeg har i hvert fald ikke taget skade af det. Jeg har fået 3 børn. Jeg skal på eftersøgning. Halløj?
Nej, ikke nu. Hey, Audi, kom her. Audi. Ja, hvor fint. Nej, jeg skal lige have noget høreværn. Ja, det var godt. Ja, tak. Audi, kom. Audi, kom lige kom. Audi, kom. Flot. Ja. Hej, mit navn er Johnny Wackerhausen. Jeg er svejshundefører i Region Syd med Babette her. Vi har været i registret siden år 2020, og så det er 4 år. Ja, vi står her ved vildsvinehegnet grænsen til Tyskland, og det er jo en af vores udfordringer her i området. Særligt i folk, som går her og laver eftersøgninger. Det er jo altid vildt, at de bliver på den danske side. Og det er jo ikke andet at gøre, end vi bliver nødt til at stoppe eftersøgningen her, da vi ikke har bemyndigelse til at gå over grænsen. Velkommen til den nye region. Den hedder 9 nu. Det er den gamle 7 og 9, der er slået sammen. Nu hedder det Region 9. Vi er 17 hundefører, og af de 17 hundefører er fordelt, ligeligt fordelt ud over hele arealet. Sydgrænsen går lige syd om Sorø, og så hele vejen nord om Nordsjælland, og hele vejen op til Sjællands Odde, og helt op til Gilleleje og Helsingør. Det område, vi står i nu her, det er jo sådan et typisk sommerhusområde, som vi har liggende både her og hele vejen op langs nordkysten. Og det her, hvor vi er i øjeblikket, det kan lige så godt ligge i Gilleleje som i Tisvilde. Sådan ser det stort set ud. Det, der er de store udfordringer her, det er jo, at dyrene bliver kørt. Som regel bliver de kørt ned, og så ender de i de områder her. Og så skal vi eftersøge. Vores store problem i det her, det er jo, at rigtig meget, at vi er svært ved at slippe hund. Der er mange veje, der krydser det, den ene ting. Den anden ting er, når slipper vi en hund, og hunden så affanger et stykke råvildt på sådan en grund, hvor folk ser det, så har vi tit og ofte rigtig meget ballade ud af, fordi folk opfatter det som om det er en fremmed hund, der har været at tage et stykke råvildt. Så vi har sådan set tit haft problemer med, at folk har banket hundene eller jaget hundene væk for det vildt, som de nu engang har sat til at tage livet af. Men det er jo nogle af de udfordringer, der ligger, og det er jo ikke kun hos os i Region 9, der har de problemer, men det er sådan et lille vue over, hvad vi har her hos os. Vi har startet ned på Midtjylland, og så har vi kørt nordpå, og så er jeg klart, at jeg har ikke været helt op og vende op i Gilleleje den vej. Men det ligner meget det her, og det vil sige, at det er de samme udfordringer, vi har i hele regionen. Så det var alt for Region 9. Tak for denne gang. Velkommen til Svejsregistrets område 10. Vi er et område, der består af 8 kommuner. Vi vil gerne lige have lov at præsentere os selv.
Jeg hedder Jørgen Lang. Jeg er født på Lolland, bosættet på Sydvesttjern i Slagelse. Og jeg har været i Schweiz-registret i 41 år med 9 forskellige hunde. Jeg hedder Bennett Undsvig. Jeg bor i Næstved. Jeg er registreret Schweiz-hundefører og har været det i 10 år og kører på den 3. hund. Jeg hedder Kim Ståhl. Jeg er bosat i Lolland Kommune og bor på sydkysten på Lolland, hvor jeg har været i registret siden 2020 med min første hund. Jeg hedder Ulrik Lynde. Jeg bor i Glumsø. Jeg har været i Schweiz-registret i 16 måneder. Det man kan sige for vores vedkommende, Næstved Kommune, som er en af de kommuner i området, er den kommune, hvor at vi både ligger i top 5 på trafikpåkørsler og på jagteftersøgninger, og har egentlig gjort det en hel del om. Vi vil gerne komme en lille smule ind på nogle af de problemstillinger, vi har omkring trafikpåkørsler. Cirka en tredjedel af de påkørsler, vi bliver kontaktet med, der er der uoverensstemmelse mellem påkørselssted og de oplysninger, vi modtager. Og vi har taget et eksempel med, som vi godt lige vil fortælle om. Jeg har et eksempel på en påkørsel, der skete i september måned. Jeg bliver rekvireret til en påkørsel op ved Slagelse. Jeg kører op, og da jeg holder derop, så kontakter jeg bilisten og finder ud af, at den påkørsel rent faktisk ikke er sket der, men den er sket på Slagelsevej i Kalundborg, og ikke Slagelsevej i Slagelse. Der er 40 km op til Kalundborg. Jeg kontakter Dyrenes Vagtcentral og beder dem om at finde en hundefører, der bor i det område. Ja, jeg kørte til Kalundborg, blot for at finde ud af, at jeg kunne ikke finde ud af, hvor påkørselsstedet det var. Forklaringerne var simpelthen så upræcise, så det kunne ikke lade sig gøre. Det her er desværre et af de eksempler, som vi bruger noget tid på som hundefører. Og en ting er, at tiden går for os af, men det er vildt tavlt, vi tænker over. Det er tankevækkende, at Schweiz-registret har eksisteret siden 1974, og vi stadigvæk har rigtig mange bilister, der ikke har kendskab til, hvordan man skal forholde sig, når man har haft en trafikpåkørsel. Både med, hvem man skal ringe til, og hvordan man skal markere et påkørselssted op. Hej, jeg hedder Jesper Sommer Nielsen. Jeg har været Schweiz-hundefører knap lidt over 3 år nu. Jeg har søgt i registret, fordi jeg savner at arbejde med min hund året rundt, i stedet for kun i jagtsæsonen og drive med den. Og har en ny hund på vej til registret, som udelukkende kun som Schweiz-hund. Eftersøgning på Bornholm, det er mest råvildt, men vi har efterhånden fået en masse dåvildt, som vi eftersøger. Vi har jo kun jagttid på kalve i 14 dage i januar, så det er mest trafik-eftersøgninger, vi har. Vores udfordringer på Bornholm med terrængerne er især kyststrækninger med meget klippe og tornekrat, hvor det er farligt at eftersøge, og der skal man virkelig holde øjnene åbne. Det bedste ved at være med i Schweiz-registret er, at man får lov til at arbejde med sin hund året rundt, og får et sindssygt godt kammeratskab med sin hund. Og imellem os Schweiz-hundefører, der har vi et godt sammenhold, og vi mødes en gang imellem for at hygge og have nogle træningsweekender og lave forskelligt arbejde der.